Hvad er anledningen til, at I holder det her? Det er fordi, der er mange af mine kunder, som har spurgt om, hvordan holder man jul i Brasilien. Så har jeg selvfølgelig svaret, ligesom danske. Vi laver mad, spiser sammen med familie, spiser svinekød. Ikke kartofler og flæskesteg, men vi spiser en anden slags svinekød, ikke? Lave på en anden måde. Og plus så jeg vil også sige til, eller vise til denne, jeg kan også lave dansk mad. Det vil sige, de der typisk danske traditioner med julefrokost og sådan noget, og danske retter, jeg tænker på rissalamande og flæskesteg og brune kartofler, det har I ikke helt på samme måde? Nej, det har vi ikke. Vi har bare sådan nogle gange, vi laver bare sådan en stor portion feijoada, så holder man jul, ikke? Det kommer an på, hvor du er hen, og med hvem du holder jul med. Og der er mange, som ikke har penge til kalkun, så spiser de kylling, så det er sådan. Er der nogle arrangementer omkring nytår her af samme slags som det der julearrangement? Jeg har tænkt på at gøre det, hvis jeg kan få cirka 20-25 personer til at komme. Fordi lige nu, jeg tror, det er en lille smule for sent, fordi der er mange, som har lavet planen. Men jeg prøver alligevel. Hvordan med brasiliansk nytår i forhold til dansk nytår? Hvad, er der nogen som siger, forskel? Ej, det meste, når man er færdig med at spise, så tager man på strand med hvide tøj på. Og efter klokken 12, så er det bare ind i vand og hygge sig. Og så feste til næste dag. Men det der arrangement, det er nok noget, I kommer til at gøre igen. Men det bliver jo så først næste jul. Men så kan vi i hvert fald ønske glædelig jul. Og hvad hedder det på portugisisk? Feliz Natal e Feliz Ano Novo. Fala galera, tudo bem? Eu sou o George e eu trabalho aqui no restaurante O Tempo. Eu queria convidar vocês, se quiserem comer uma comida boa de verdade, com gostinho de casa, com gostinho de Brasil, vem aqui pra gente. A gente tá esperando você aqui.